fra en anden by for at stå bag bordet. Jeg gik ned til kirkegården, før gudstjenesten var forbi. Dernede så jeg fire mænd, der arbejdede med at blande cement, lige ved siden af det meget dybe hul, som kunstnerens kiste skulle sænkes ned i. Lidt efter tog folk opstillingen udenom hullet, rundt om graven. En interessant blanding af hudfarver. Mulatter, hvide, sorte, kunstsamlere, galleriejere, forretningsmænd og hans egen familie, kunstnerens egen familie fra den lavere sorte middelklasse. Og nu så jeg, hvad det hele gik ud på. Jeg så de intenst fulgte, at kisten blev lagt ned i hullet, sænket ned i hullet. Så lagde man nogle træplanker ovenpå som et gulv, og derpå begyndte de fire arbejdere at hælde cementen på. Meter efter meter af cement blev der hældt ovenpå på kisten. Det, der gjorde indtryk på mig, var den enighed, den indforståethed, jeg følte i alle de omkringståendes alvorlige ansigter. De var nemlig enige om én ting, at Stevenson McNoir skulle beskyttes mod de onde mænd, som var ude på at tage hans sjæl og gøre ham til en levende død, en zombie. Med hans berømte mor, maleren Luciane Saint-Laurent i midten, var det der for at kontrollere, at der ikke blev snydt med cementen. Den skulle være tykt blandet, og den skulle fyldes i hullet op til randen. Nu er vi væk fra det onde og det uhyggelige og sensationelle, videre til hverdagens uge, den som vi lever med, som kommer til, når der bydes velkommen til særlige højtider og voodoo-kalender. Jeg føler mig næsten som et medlem af en voodoo-societé i den lille by, hvor jeg bor, Jacmel. Jeg er ikke udøvende eller troende voodooist, men jeg kommer med stor fornøjelse til ceremonierne. Det gør jeg, fordi det altid er underholdende. Man morer sig. Der er så meget humor bag alvoren og højtideligheden i ceremonierne, at man kun kan have det godt. I sådan en lille by som Jacmel, 35.000 indbyggere, er der måske en snes voodoo-samfund. Jeg har gennem årene været på besøg af en del af dem, men vender trofast tilbage til Madame Nerver og hendes skytshelgen, Baron Kriminel. Baron Kriminel. Jeg har set mange mærkelige ting ske. Jeg hører fra min terrasse trommer med et eller andet sted ude i natten. En ceremoni, jeg ikke ved noget om, måske. Jeg kan høre det ved at varme op. De er i gang med de indledende bønder. Dansen er begyndt. De hvideklædte hunsiger, kvindelige tempeltjenere, dansere og lader sig dirigere af tamburerne. Det vil sige trommespillerne. Jeg kender det så godt, det er forspil. Snart vil en betroet, hun gerne, voodoo-præsten lægge et VV på det jordstampede gulv. Et VV er et intrikat mønster, som drysses ned på jorden i en stråle af mel fra en præcis og kreativ hånd. Mønstrene viser, hvilke af voodoo'ens ånder, der påkaldes til denne ceremoni. Hvem man vil have til at komme til stede. Alle disse forberedelser tager tid. Tid er der masser af. Vi som gæster kommer fra starten for at se det hele udfoldelse, og det betaler sig altid at vente og være tålmodig. Det, der skal ske for, at en ceremoni kan kaldes vellykket, er, at den ånd, der påkaldes, åbenbarer sig. Der skabes en intens atmosfære, som kalder på ånden, Luan. Det vigtigste er, at mindst en af de dansende er klar til at blive besteget af ånden. Der skabes en krisdeposition, man kan se besættelsen sætte ind. Trommerne skubber på. Pludselig hører man rytmen blive vendt. En deltager i dansen bevæger sig vildere end de andre. Luan har sat sig i personens hoved og jager den store gode engel ud, som beskytter et hvert menneske. Så begynder hovedet at dreje, benene skælver, og så er vedkommende godt på vej til at blive overtaget af Luan, så nu simpelthen rider sin hest. Bevægelserne bliver vilde. Den besatte synger med en ny stærk stemme og bevæger sig på en fysisk umulig måde. De andre samler sig om den besatte, prøver at skærme personen mod at falde eller skade andre til stedeværende. Alle er glade. Ceremonien har nået sit klimaks og sin fulde betydning. Der gives meget plads til den besatte, som har tillagt sig Luans karakteristika, liderne, indspirerne som GD, seksualitetens og dødens Luar, kommanderende og autoritativ som Hugo Ferrej. Det er teater.
Bagefter kan den besatte ikke huske noget. Vi andre glæder os over det, vi så. Folk er lettet, bliver overgivet. Min søn Christian og jeg så for ikke mange måneder siden en fantastisk ting. Der opstod en voldsom bevægelse på gulvet. En ung mand på en lille træstol var lige pludselig blevet besat af uhufferej. Krigens ånd. Man kunne i meget konkret grad fornemme, at ånden red ham på hans stol. Han for rundt i lokale siddende på stolen som en raketmotor. Det var som om, han glødede. Det var en smuk ung mand, men hans ansigt var totalt fordrejet. Det hvide var vendt ud af øjnene, munden stod let åben. Hans amfibiebevægelser rundt i lokale, ud i hjørnerne, var uforudsigelige og foregik i et vanvittigt tempo. Men der var ingen skræk. Tværtimod var ceremoniens deltagere, og vi, publikum, opstemte over at se dette mirakel ske. Tilbage til det surrealistiske syn af en ko i retssalen i Forsalien. Ja, hvordan kommer man videre for sådan noget vanvid? Næste dag er der retsmøde om regnmagerne imod regnmager. Hvis regnen ikke ville forsvinde, jamen, så måtte man jo nå til en afgørelse, så måtte de skyldige naturligvis straffes. En hver havde hørt, eller mente at have hørt, hvad det sammensvorene viskede om. Det er næsten som i mit hestedæt, hælder alting ud. Så hvorfor ikke bringe min egen voodoo ind her? Heste, hvad så? Hvad tænker vi på? Hvad tænker vi på? Er den god nok? Er det ok? Er det ok? Hvad så? Hvad? Danske heste. Pandehår. Pandehår. Er I gode flinke? Er I gode heste? Er I det? Ja, hvorfor ikke? En samtale med heste en dansk sommerdag er vel ikke mindre sandsynlig, end det, jeg ser det her easy. Jeg blev bedt om at fortælle en historie, og det var så den her, jeg vil sige, voodoo-trommerne er en stor og stadig inspiration. Når jeg ser og lytter til den, så kommer rytmerne helt tæt på, og billederne ramler frem. Jeg ville give denne historie med et kompliment til Spotfestivalen for dens accentuering af det kreative og det helt nyskabende, og for at tilskynde til yderligere nysgerrighed over for andre kulturers musik. Tak for nu.